Hej, goddag, Jimmy Sørensen her. Jeg vil gerne snakke om, hvem TikTok-manden er. Først vil jeg lige snakke om her, hvor jeg bor. Der er en, der hedder Emil, og så er der en, der hedder Bent, som altid går fri for at blive hakket og blive skældt ud og sådan noget. Der er, og jeg tror, at det er en form for slags inden for naturens side, at der er nogle mennesker, som er udvalgt som offer til at blive hakket på, og så er der nogen, som altid går fri. Så det er noget, der er bestemt fra naturens side. Det tror jeg ikke, det er noget, man kan lave om på, hvem der bliver udpeget som offer. Så mener jeg også, at TikTok-manden, han er en incels. Det hedder involuntary celibate, forkortelse, det er amerikansk, og det betyder, at det er mænd, som lever ufrivilligt i celibat. Og for man kan være en incels, og man kan være en mand, der lever ufrivilligt i celibat, så kræver det, at man ikke er til mænd, altså at man afskyer bøsser, og det er blandt andet ting, de gør i islam. Islam er dødsstraf for homoseksualitet, så det for at være incel, så skal man sige nej til homoseksualitet. Og så skal man bo i et område, hvor der ingen luder er. Hvor man enten ikke ved, hvordan man kan skaffe sig luder, eller hvor der simpelthen ikke er escort til stede i det omkreds, hvor man bor, så man ikke har mulighed for at besøge en teglud eller noget. Så det er nogle kræver. Så det kræver, at man skal ikke vide, men det kræver, at man ikke ved, hvordan man får escort, og man kan ikke komme til escort. Og så imod homoseksualitet, så man lever i ufrivillig celibat. Så det gør ham her, TikTok-manden. Og for at beskrive, hvilken slags incels TikTok-manden er, så er han en muslimsk incels. Så han er en muslimsk mand, som lever i ufrivillig celibat. Så er TikTok-manden en person, som godt kan lide at provokere. Provokere bare for provokationens skyld. Og der har der så været nogle unge piger, som har taget hans provokerende ting til sig, selvom han kun har sagt det for at provokere og for provokationens skyld, så har der været nogen, der har taget det alvorligt, hvor de bare skulle være ligeglade og grine af det. Så han kan jo godt lide at lave lidt sjov og ballade, men det er ikke altid, at hans humor passer til andres humor. Jeg tror heller ikke, at det er alle de anklager, som er sande, han bliver anklaget for. Jeg tror, der måske har været et offer, der måske har været rigtigt nok. Og så har der så været en masse veninder, som så tager, og så tænker de der veninder, nå, nu skal vi hjælpe hende der veninde der, nu skal han bare ned med nakken. Så de har lavet 20-40 falske bagvasker og justitsmineri anklager mod ham. Så de har måske bare tænkt sig, at nu har du sort min veninde, nu skal vi hjælpe din veninde. Så lige 20 veninder, som hjælper hende, hjælper ham med at få ham ned med nakken, med at bagvaske ham og justitsmøtter. Så men der skal nok måske nok også være noget af det, som er sandt nok. Og så de kvinder, som han har haft smag for, de har ikke haft smag for ham. Og de kvinder, som så har haft smag for ham, dem har han så ikke haft smag for. Så. Men der vil jo altid være nogle mænd, som er mere eftertragtet end andre mænd, og der vil altid være nogle kvinder, som er mere eftertragtet end andre kvinder. Så det vil altid gå galt sådan noget. Så det var min mening om det, men
Der er så meget med det der MeToo, og ja, det er jo rigtig mange danske kvinder, de er jo ligesom til Tante Mømis, de sidder i deres busser med deres iPad i ørerne, og man kan ikke snakke med dem, og der hjælper jo ikke nogen hinanden til at finde kærester og sådan, og det er jo, bliver folk bare forsøget ude, så, og så, ja, det var det.